Velkommen til navne- og nummermodulet til Microsoft CRM med fokus på privatdata. Integrationsmodulet er med til at sikre, at du altid får oprettet nye personer i din Microsoft CRM med de korrekte oplysninger. Det vil altså adresse, postnummer og by. Vi vil her give et hurtigt indblik i, hvordan modulet fungerer, og hvor det kan hjælpe med at lette din hverdag. Med navne- og nummermodulet installeret får du flere nye muligheder i din CRM. Under marketing er der 3 grupper: Target Group Search, kundeemner og firmaer. Disse er alle værktøjer fra navne og numre. Vi klikker på Target Group Search og laver en søgning i persondata. Der er her mulighed for at søge under forskellige kriterier for at finde frem til de personer, man søger. Blandt andet gadenavn, postnummer, distrikt og telefonnummer. Her søger vi på Richard Bygholm. I privatsøgning har du adgang til at søge blandt ca. 5 millioner personer. Her finder vi frem til vores kontakt og tjekker data på den pågældende. Nu importerer vi persondataene til Microsoft CRM, og det kan gøres som enten kundeemne eller kontaktperson. Og vi kan desuden tilføje til en marketingliste, skulle der være behov for det. Når dataene importeres, kan disse frit bruges i Microsoft CRM. Nu går vi under kontaktpersoner og søger efter Richard. Vi har herfra alle de muligheder, der ligger i Microsoft CRM til at behandle data, som vi ønsker. Under personskortet kan vi se alle data omkring Richard, der er hentet fra navne og numre, og har desuden mulighed for at tilføje yderligere detaljer og data om personen. Det var lidt om, hvordan CRM-modulet fra NN Markets Data fungerer, og hvilke muligheder det giver dig som kunde.